Yes, her ser vi så holdet, vi skal op imod. Ronaldo in form. Fuld kemi. Au. Ja, det er jo okay, hvordan er så her faktisk. Damn. Oh god, here we go. Jeg ved, hvordan er vigtigt det der. Ui. Damn, det er godt spillet. Der er vi heldige. Okay, let's go. Ui, Sanchez er afsted. Abuse the pace, Sanchez. Sætter bare sig fuldstændig. Ja tak. Lad os håbe, vi kan spore på det den her gang. Oj. Læg den dog ordentligt, man. For satan. Hvad har vi der? Ikke, jo. Nej, hvad? What? Oj. Ronaldo. This is the chance. The chance. The chance. Ja tak, man. Sanchez. Vigtigt. Fandme godt lavet Ronaldo det der. Sådan iskold ind over til Sanchez, der scorer. Jeg ved ikke, hvad fanden han lavede, men det der, det æder med mig godt. Så der er fuldstændig altså Sanchez, der sådan, ja, du skræmmer lidt, men vi scorer. Vigtigt, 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 vigtigt. Det er så, hvad der sker, når forsvaret ikke spiller ordentligt. Ja, jeg ved ikke, hvorfor der... Jeg ved ikke, hvordan Ronaldo kan komme til den der, og hvordan han kan... Ja. Ja. Oh my god. Babo. Oh damn, du er tæt på. Oh damn. Ronaldo er så vild. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Damn, væk med den for satan. Kom nu væk med den. Fuck. Hvorfor satte jeg egentlig der? Det var godt spændt. Det var rigtig godt lavet af ham det der. Det er noget lort. Det er noget lort. Det var fandme godt lavet af ham. Godt det der check. Jeg check på det. Ronaldo. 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 Der er jo. Oj. Oj. Oj, Ibarbo. Oj, nej! Hvorfor ligger den ikke til Ronaldo? Ronaldo, ja tak! Ja tak, ja tak, ja tak! To joys, man! Hvor er det fucking vigtigt, det der Ronaldo. Ja tak, man! Ronaldo er kongen. For satan, man! Det hedder med, at vi godt lader Sanchez, det der. Ligger den lige i panden på Ronaldo. Så er den derinde. Kom så, nu skal den her forsvares hjem. Come on! Sådan der, André. Oj, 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 oj. Finder Sanchez. Finder André. Finder ikke han. Finder
finder modspilleren. Oh fuck. Og det er Ronaldo. Det er vigtigt det der. There we fucking go, man. 2-1 til os, og vi er i semifinalen af Foot Draft. Iskoldt.